nok ved, så har mig og Sigge haft en someraftale. Ja, og det var mega hyggeligt, og jeg håber, jeg sætter med på alle de videoer, som vi har uploadet. Eller du har uploadet. Ja. Nu er vi der lige om lidt. Men vi har haft den i 24 timer. Og så vi skal allerede hen på onsdag igen, og der kan vi, der kan du opleve flere videoer. Ja, fordi vi skal nok ikke bage så meget, jo måske. Det ved jeg ikke. Vi skal nok lave morgenmad. Ja. Det bliver hyggeligt. Ja. Men nu er vi der snart. Ja, der går lige lidt. Og er vi her. Ja. Vi ses. Hej hej. Nå, nu er Sigge gået. Så er det bare mig. Juhu! Det var bare for sjov, ikke? Bare for sjov. Nå, men vi ses. Hej hej.